Hej alle sammen, og i dag skal vi lave... min kusine skal lægge makeup på mig. Kan man Hun se, hedder Laura, og hun Ja, nu begynder har det taget bare. ben for hende. Kom, jeg tror, at det her det er en concealer. Jeg ved det ikke. Kan I se den? Sådan der. Okay. Hvor er det hovedet? Gør hovedet ikke. Altså. Jeg tror, det er fint nok. Yep, så... Og en concealer fjerner urenheder. Ej, Andrea, det ved de godt. Skal vi den op på YouTube? Mm. Du får alt det her i håret. Super! Ja, jeg tror, vi tager den her, og så bruger vi et hvid øjenskygge som en puder, for jeg ved ikke, hvad en puder er. Du tager dem op på jeg henter dem i. Her, kom. Vi tager den her farve, som hedder Lay, tror jeg, den hedder. Lad os se. Den hvide. Ja, den hedder... Lay. Ja, hvor er det der? Så kom. Jeg er her. Hvor er du? Altså, man Det var kan en flot se, puder. kan man overhovedet ikke se noget. Men jeg kan bare mærke det hvide, fordi jeg har ramt bunden på den. Ej, nu tror jeg en forkert farve. Ja, det tror jeg også fint. Så giver vi et skud på, at det her det er en blush, eller så er det en bronzer, eller så er det en highlighter. Jeg kan ikke åbne den, Andrea. Kunne du lige hjælpe? Nej, sådan der. Hvor min... en af de der makeup pensel, den her. Ja. Den store. Altså, jeg har meget brug for at vide, om det er en blush eller en bronzer. Det er en blush. Nej, det må du ikke sige. Nå, fiskemund. Sådan her. Jeg bliver bare så flot. Fiskemund. Jeg tror vist nok. Og lige lidt op i tændingerne. Ja, den anden side. Super. Det bliver skide lækkert. Så tror jeg, vi skal til at have noget mascara på. Det er ikke en mascara. Hvor fanden helvede er min mascara? Der var den, tror jeg. Er det den gule? Det er en gul. Nu passer du på, Andrea. Åbn øjet her. Hold den her. Åbn øjet. Jeg lukker altså øjet. Nej, du skal da åbne, jeg skal ikke putte det på. Sådan. Hvor er den henne? Se lige her. Jeg er så flot. Nu skal vi have noget læbe. Produkt på. Det bliver den her MAC stift. Jeg ved ikke, hvilken farve det er. Må jeg sige det? Nej. Det er Angel, tror jeg. Er det Angel? Det var godt gættet. Jeg Ja, jeg kunne tror, mærke- du skal skrue den lidt ned. Ja, jeg kunne bare mærke det på den. Her var det mund. Som sagt, hun kan overhovedet ikke se noget. Det kan jeg godt se. Jeg bliver så flot. Jeg ligner en klovn. Ej, du. Og så skal vi lige her. Hvor er min Det er vand. Ah! Ja, der har vi noget Charles Water, tror jeg. Okay, Kan ja. I se den? Ja, sådan der. Det var bare lige Charles Water. Så tror jeg, vi er færdige. Okay. Og mine øjne, jeg kan ikke se noget.
smuk. Nå. Nå, det var alt for i dag. I må godt give et like og hej.